Og Scott spiser en kanelkage med glasur på. Hvad for manager du har, Jacob? Sidder bare og freestyler. Ja, det er ikke. Vi rammer fuldstændig i bunden, Lukas. Nej, vi rammer toppen nu. Vi rammer toppen nu. Det gør vi. Det gør vi altså. Lukas, du kan jo prøve at deltage. I stedet for at lyve hele tiden. Hvad er det for en coach? Når du sviner Lukas til. Jeg vil gerne vide, om det kommer fra en 15-årig eller en 30-årig. Eller derimellem. He burst upon the scene in the 2020 season with a stage victory and several podium places on the Tour de France. The Swiss rider Mark Hirschi is now one of the punchers who can't be taken for granted. Blev gammel den anden i år. Hvor gammel er det? Roglic er altså angrebet nu. Det skal vi have lukket. Van Aert beskyt os. Det skal vi efter. Ved at nærme os den sidste stigning. På vej ind til Vira, Normandie. Kun 34 i den forreste gruppe. Det har været en hård dag i dag. Lige spare en lille smule på Van Aert her. Han skal være der til at lancere os. Nogle vigtige, der er blevet fanget bagud. Den grønne trøje er der. Og så træder vi til. Rundt her i svinget. Kom så Van Aert. Evenepoel. Lige på hjul af Vingård. Garner også til stede. Côte de Vaudry. Vi angriber. Pogačar i hjulet. Han kan ikke sidde med her. Prøv at køre fri. Evenepoel lukker. Status quo. Hvem har vi her i gruppen? Yates, du kører 100%. Van Aert, du kommer og beskytter os. Jeg vinder etappen. Kom nu. Kører vi lige den blå gel ind her? Kom nu, Jonas Vingegaard. Snyder Pogačar, snyder Evenepoel, snyder alle. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Så tager vi svinget godt her. Ud i første position. Less than 700 meters. There's an attack. Watch out, guys. It's up to us to control. Kommer bagfra her. Kan vi komme forbi Pogačar? Det kan vi ikke. Og vi mister den gule førertrøje til Evenepoel. Jeg har ikke givet det, hvis jeg ikke siger det. Så jeg ikke tog det frem, så folk laver det i Danmark. Pogačar vinder, og så fører Evenepoel. Det er måske fint nok, så kan vi spare vores hockeybratter. Jeg skal køre enkelt start her, Jakob. Jeg skal køre enkelt start her, 32 km. Hvordan skal jeg tage den? Læg rigtig hårdt ud i starten, og så rigtig roligt i midten. Og så ser du, hvordan du har det til sidst. Jeg kan jo forstå det meste af det, du siger. Det er sgu nogle gange lidt svært med Lukas. Altså, du siger jo ordene rigtigt. Du siger jo ikke fodbold. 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 Eller værelse. Nej. For meget stum del af. Fodbold. Jeg skal... Synes du, det er vildt nok? Det var vildt nok, han vandt, ja. Han vandt begge kampe. Nå ja, men det synes jeg da ikke var vildt. Jeg har håbet på det, men altså... Jeg synes det er alligevel det er sejt nok at slå nummer 1. Nå, jamen Pogačar fanger bagud. Det synes jeg da bare skal være normalen.
Pogacar fanget bagud. Nå, 45 men- sekunder. Nå, men prøv at se, Musti han er mere dansk end jeg er. Ja. Normalen. Normalen. Ja, det kan jeg godt her. Ja, Pogacar er simpelthen fanget tilbage. Musti, tror du, hvis du tog sådan en dansk test, tror du så, du vil bestå den? selvfølgelig. Skal vi prøve at tage den? Jeg siger spørgsmålene højt, og så svarer du. Jeg spiller latterlig. Det er lige meget. Du er på Xbox. Nej, men det, altså, hvad mener du det der med, når man skal have været dansk og pas og sådan noget, ikke? Ja, hvad? Eller er det bare en helt almen... Det er sådan en helt almen viden, dansk almen viden, ja. Fordi altså, når min mor, hun skulle tage det der, for at få det der danske pas, ikke? Så er det sådan noget med kongerige for fucking 400-300 år siden og sådan noget. Det er det også, ja. Men det er også sådan noget i dag jo, og så videre. Angriber fra front. Vingegaard. Kan vi få hul? He's trying to get out of the peloton. Watch out. Og Pogacar er altså fanget tilbage. Har han været styrtet måske? Victory is going to be Nej, det er ikke rigtigt. Jeg var lige ved at styrte. Ej, hvorfor er det så Jonas for længe? Vingegaard på vej mod hans anden etappesejr. Og han vinder på Myr til Bretagne. Okay, må jeg sige, jeg finder den frem her. Det er også godt content til YouTube, ja. Det er god Jeg tror faktisk ikke, jeg Nej, okay. jeg består mig. Tester en indvandrers viden om Danmark. Kan Burde ham indvandrere her bestå faktisk være i dansk prøve? Danmark? Test. Kan du bestå den nye jeg kan ikke engang sige det. Indfødsretsprøve. well done for this win. Skal vi se. It could surprise those who had an adequate at the right Ja. Så er det heldigt for Pogacar og Evenepoel, der lige er nogle dage til at komme sig. Okay, Musti, er du klar, eller hvad? 53. Fucking hell. Prøv at se, Jacob, så kalder du den bare... YouTube-videoen kalder du bare... vinde turen med Vingegaard plus indfødsretstest med Musti. No way, du kan køre der. Det er jo løgn. Du kører lige ud i banden. Ja. Går den, så går den. Boom. Så gør vi klar til sprint med Wout van Aert. Hvad fanden er det? Så en rigtig dårlig position nu. Ja, du skal søge lidt ud i siden her. Bliver du nødt til, gamle. Søg venstre om. Søg venstre om. Der kommer højre sving her. Ja, det gør der. Sniger os lige ind om det. Ja, der. Og så skal du op på hjulet her. Op på hjulet af Milan, i hvert fald. Altså minimum. 5 kilometers for the peloton. Ja. Jeg kan lide det. Og så bliver du der. Ikke længere frem. Du har Kampenarts til at beskytte dig. Bare få ham frem. Ja. Fandt det Pol og Alpecin er aggressiv. Skubber os helt ud. Må du skubbe til dem. 3 kilometers for the peloton. Sådan der. The sprint is Sådan der. Og så tager du lige gel nu. Og det er for tidligt. Nå, men altså blå gel. Du er på den blå gel, by the way. pennant. The sprint will be launched. Ind og få hjulet her på Philipsen. Ind under Kokar. Kan vi runde Philipsen her til sidst? Det kan vi lige akkurat ikke. En tredjeplads. Øj, kom igen. Hvorfor tog du den ikke før den røde? Det kunne jo også være, at jeg skulle have gjort det. Philipsen er det selvfølgelig. Han er der.
Derfor vi får meget vind på snuden. Det gør Vind på snuden. Milan, han timer det simpelthen helt forkert. Vi fører stadigvæk turen. Det er det, danskerne gerne vil se. Let's go. Jeg kunne godt kalde mig selv Danmarks bedste til det her spil. Det synes jeg ikke engang er kontroversielt.